مليوخة ماسي مليون يا رفيش مراف بس Ja, den er bare allerede fucking get off. Jeg er ikke sikker på, at det er en god idé. Jeg er ikke sikker på, at det er en god idé, at I kører det løb der. I lyder som, I er på coke og speed, mand. Og jeg skal bare lige hilse at sige, at jeg optager nu, så nu kan man høre alt, hvad I siger. Fucking hell. Jeg har ikke lagt et løb op endnu fra i dag. Jeg optager ligesom. Du skal da lige nu køre hver gang. Du skal i pad for fanden. Jeg gider ikke lægge nogen løb op, hvor jeg slutter sidst. Nej, lige pludselig så går det for 2 minutter i-ratings, 5 minutter i-ratings. Hvorfor gjorde det for et løb? Det er derfor, at YouTube-kanal er tom, og der er sgu ikke nogen til løb. Er du okay, man? Stop dig, Mads, man. Fucking sidder der og... I'm you, Dan. I'm you. Det er også... Det er der løb, man. Kæft, man. Se så bare i anden, Mads. He's still there. Clear left. Ja. Ikke noget Car left. Oi! Nej, han kører overhovedet. Han rammer mig. Han kører lige ud foran mig. You a fucking idiot. Seriously. V6. Det kan nu lægge for den der, man. Jeg strap bare ind i syng 1. We were looking to survive that. Hvad ligger det? Vi er ikke engang lige nu. 6 og 7. Fucking heldig, mand. Last one was at 113, my take 6. Skræm, så du heller ikke tilfælde mig, ikke? Kør nogle ASAP, ikke? Det har jeg allerede gjort. Hvornår? Sving 1. Altså, ham der ramte mig, eller hvad? Nej, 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 nej. Car left. Clear left. There's an incident in Starkey's Bridge. We think it might be Walters. It looks like Whitby, right side. Hold your line. Right side's clear. Come on, Louis. Keep pushing. We might get it back. Fastest lap for Holt, 113.04.
lander. Søg lige op nu. Come on, move, mate! Fælde tilbage, Sepp. Ikke så slemt. Så ligger du i din gruppe? Jeg ligger forrest i din gruppe, men jeg ligger også lige bag nummer 4. Prøv lige at køre nogen af. Jeg er skadet, jeg er ikke rigtig skidt. Just done a 113.46.
accident in Greater Curves. It looks like Gomez. Okay, Louis, 5 minutes to go, 5 minutes left. Incident in Schwanz Curve, looks like it's Gomez. There's an incident in Cleans, we think it might be Gomez. Car left, clear left. Mitch, what are you doing? Jeg kommer kørende med 180-200. Skal jeg lade mig spærre direkte ind, bare for at køre over på græs langsiden. Muchas gracias, colega. Es un crack. Blue flag, Richard. Blue flag. Thank you, dude. Thank you. Are you serious? There's no fucking place for overtaking, man. Whoa! Okay. Idiot. Everybody, man. Doesn't fucking matter, it's just fucking stupid. That's 2 minutes left, 2 minutes. P5, P6 just thrown away for no reason.
to what I'm doing you again, that one. Fuck, this sounds big to a big. Lille fejl, og så sætter han den ind på indersiden uden at... Altså, jeg kunne måske ikke gøre mere sådan, så der ikke kom super meget. Altså, jeg kunne have trukket længere ud eller andet, jeg ikke. Det var fucking tænkt, at jeg skal vise det, altså. Vi viste den bagefter, hvis det er. Jeg vil gerne se den. Jeg må hellere køre færre. Hvad ligger du i gruppen? Rated? Jeg var 7, tror jeg. Det er da meget godt. Ja, det er jo fint nok. Jeg gad ikke at tage for mange chancer. Så han har vel retten til at ligge der, men jeg kommer lidt langt ud, så tager han bare det igen derinde.